og de synes, at det er et værdifuldt dige. Det er stadigvæk på et kort fra 2007, så det er formentlig fjernet lige derefter. Så der har det altså stadigvæk været der og har haft en værdi. Så jeg synes, at grunden til, at jeg tog den i byrådet her, det var simpelthen fordi, at vores udvalgsmøder er jo lukket forum, hvor man ikke kan referere fra. Man må kun referere det, man selv har sagt. Så derfor tænkte jeg, at nu må borgerne høre, hvad det er, vi tænker som politikere, at vi skal bruge vores tid og energi på i en tid, hvor vi synes, at grøn omstilling er et rigtig, rigtig vigtigt fokus. Fordi det synes jeg sådan set, borgerne de har krav på at vide, hvad det er, vi lægger energi og kræfter i. Og det skulle være ordene herfra. Ja tak, og Kurt Mosgaard. Jamen, det har jeg sagt meget til sagen, og er den lille? Det er den faktisk ikke. Altså, vi lever jo i Danmark af vores kære erhverv herunder landbruget. Landbruget leverer rigtig meget. Det er det, der giver grundlag for vores skoler, børnehjem, plejehjem osv. Og Danmark er gennemskåret af 34.000 km jord- og stendiger. Og det er jo dannet der i omkring år 1700. Det er to landmænd, der har markeret deres marker. Det er herres skæld og så videre. Og sådan er Danmark fint dækket af de her diger. Det er lækkert. Men nu i dag, så skal vi bruge nogle store maskiner. Skal vi virkelig lade alle de her diger bevare i dag, med henblik på, at vi i virkeligheden får et dårligt landbrugserhverv? Ellers skal vi bevare et stykke af det omkring Hjerl Hede og Frilandsmuseet og måske nogle andre steder. Ellers skal det være alle 34.000 km diger. Det vil jeg bare sige, at vi er ikke de eneste, der synes, at der måske skulle ske noget, og også som Steffen nævner, så vil jeg bare nævne, at vores kulturminister, som er ansvarlig for det her, John Mogensen, i december 20, før hun afgik fra jobbet, skriver i en pressemeddelelse, at Danmark i mange år har været i en situation, hvor mange sten- og jorddiger ikke er retvisende registreret. Og derfor sætter hun nu gang i et arbejde med at lave et forbedret kortgrundlag. Hun iværksætter et pilotprojekt i december 20, som skal efter 3 måneder vise, hvordan man så får gennemført en retvisende kortgrundlag fremtidigt. Jeg har tilladt mig som borger at skrive til Kulturministeriet og sige, hvad er status den her sag? Fordi som hun også skriver det her papir, det er, at vi har givet myndighederne og lodsejerne et dårligt grundlag at agere på i alle de år. Og jeg håber på, at man kommer til en eller anden form for konklusion, så vi alle sammen, i stedet for at vi skal møde omkring jorddiger, kan mødes om noget andet og mere interessant. Men her nu synes jeg faktisk, at det er ret vigtigt, fordi vi skal leve af det her landbrug. Tak. Ja tak. Man kan ikke sige andet end, at alle talere har sat sig godt ind i materialet. Og så er det Stine Isaksen. Værsgo. Ja, Isaksen, men det er lige godt. Ja, jamen tak for det kompliment, havde jeg nær sagt. Altså, jeg har været inde og læse domsudskriften for den der landsretsdom der, som Lars han blandt andet nævnte i avisen, og du siger jo lidt, at den er ikke helt parallel. Nej, det er den faktisk overhovedet ikke, fordi der er problemet netop, at man er i tvivl om den lever op til, sådan læser jeg den i hvert fald, om den lever op til nogle af de her tre betingelser, der er for at bevare et dige, den landskabelige værdi, den biologiske eller den kulturhistoriske. Vores dige, det lever jo op til alle tre. Så der kan man sige, at den er faktisk ikke helt parallel. Jeg kender ikke den dom, du refererer til, Steffen, fordi det er nyt for mig, så det kan jeg ikke lige kommentere. Til gengæld vil jeg sige i forhold til det her med, det er rigtigt, da man vedtog den lov, så sagde man jo faktisk også samtidig med, at så skulle man have gennemgået de her diger her. Da man vedtog den første grundlov i 1849, der sagde man også, at folkekirkens forhold skal ordnes ved lov. Det man mente med det, det var, at på et eller andet tidspunkt, så skal vi have indført en eller anden form for selvstyre til folkekirken. Det har man som bekendt simpelthen faktisk ikke lige fået gjort endnu. Og det er alligevel, kan man sige, 170 år siden godt og vel, at vi fik den her grundlov her. Betyder det, at vi så ikke skal holde grundloven ud fra sådan en sund fornuft? Princip. Det tror jeg faktisk ikke, det gør. Så man kan sige, det er rigtigt, det er intentionen. Og jeg synes da også, at det er fint,
at vi vælger dige, hvor der er lidt tvivl, som stadigvæk eksisterer, så vi kan måle det på de her parametre her. Og så lad os da endelig se. Jeg er helt sikker på, at det her dige, fordi det er værdifuldt på alle tre parametre, ville være blevet et af dem, der så var blevet fredet efterfølgende, hvis altså det havde fået lov til at stå og ikke var blevet fjernet. Så har jeg sådan et, altså jeg har sådan en lille smule udfordring med begrebet sund fornuftprincippet i forhold til, hvad der er juridisk skyldigt. Jeg er sikker på, at på juridisk fakultet, der vil jeg synes, det er i hvert fald et rigtig spændende og ret nyskabende begreb, at vi går til lovgivningen ud fra sådan en sund fornuftprincip, hvor vi kan sige, at lov vi ikke egentlig enige i, og så føler vi os som faktisk ikke rigtig forpligtet til at overholde, fordi det står i loven. Diger på det der 4 cm kort, de er bevaringsværdige, de skal bevares. De der er på 4 cm kortet, ergo skal bevares. Det er lovgivningen. Lars Mogensen, værsgo. Jamen det der i hele humlen er, Stine, det er, at det her dige, som vi ganske rigtigt ikke kan se, men vi kan se omgivelserne derude, og jeg vil bare sige, jeg har så ufatteligt svært ved at kan se, at det her dige, det er hverken landskabeligt, kulturhistorisk eller biologisk, er savnet derude. Det kan jeg ikke overbevise mig om. Så derfor skal det selvfølgelig gives dispensation. Ja, og Axel Rosa. Det er jo ikke bare det her dige, det handler om. Altså det er det, der provokerer mig lidt. Det her dige, når jeg ser på et luftfoto over Forlum, jamen så kan jeg tydeligt se, at det er en del af fortællingen om historien, om udstykningen af jorderne ved Forlum. Det her stjernemønster, som det ligger i forlængelse af afgrænsningen ned mod naturområdet, hvor man så lige vil have en lille hjørne mere til den her mark, end dog et hjørne, hvor det ikke lyder til, at vandingsforholdene er sådan skide gode, jamen man skal virkelig have de store gummistøvler på, for at komme derud. Altså, at man... Nå, det skal man ikke alligevel. Okay, fair nok. Men det er jo netop ikke kun det dige, det handler om, fordi det er jo også en præcedens, at andre landmænd i Viborg Kommune så bare pløjer de diger op, man ikke lige kan se fra vejen. Fordi at så længe der går nogle år, inden der er nogen, der opdager det, så får vi jo nok dispensation af byrådet. Altså, det er jo en helt bagvendt måde at tænke lovgivning og ændringer af lovgivning på, og det undrer mig egentlig, at I køber ind på den måde at gøre tingene på. Altså det synes det er for mig dybt bizart, hvordan man kan slippe afsted med det. Stine Isaksen, værsgo. I forlængelse af det, som Axel han siger, så synes jeg, at den der med, at man sådan ligesom selv vurderer, synes jeg lige i det her tilfælde her, at loven den faktisk bør gælde. Nej, det synes jeg ikke. Når man ergo, så melder vi en dispensation. Altså, man kan jo sige det samme. Jeg gider næsten ikke engang at gå ud og lave sådan nogle platte paralleller. Men det kunne man jo godt. Ej, jeg synes da egentlig godt, man må køre 80 km i timen her. Nu står der godt nok 60 der. Men jeg tænker alligevel, at det kan vi jo godt dispensere fra, fordi der er alligevel ikke andre biler på vejen, eller et eller andet den stil. Altså, det her, det er jo sådan helt grundlæggende, principielt, kan vi godt sige, det er fjernet ulovligt, det der dige der, det var et fredet dige, det var et bevaringsværdigt dige, det er fjernet, det er ulovligt, derfor så kan vi jo ikke komme her efterfølgende så og give tilladelse til det. Så by all means, find et dige derude i landskabet, søg om at få en dispensation for det, hvis altså det er et dige, der ikke har nogen betydning. Men to ting. For det første, det her det er den omvendte rækkefølge. Det danner en meget, meget slem præcedens med, at man kan gøre noget, der er ulovligt, og så efterfølgende få tilgivelse. Og punkt to, så har vi jo fået godtgjort, og vi har fået museet til at udtale sig, at det her det har i hvert fald betydning på minimum 2 ud af de 3 parametre, som forhindrer en dispensation. Så der er i mine øjne ingen tvivl. Ja, vil bare sådan anbefale, at vi ikke behøver at høre de samme argumenter igen og igen. Så jeg tænker, hvis der er nyt at tillægge til sagen, så gør vi det. Men nu tror jeg, at vi er ved at være igennem debatten, så Axel Rosa, du får lige det sidste ord, og så tænker jeg, at vi skal til afstemning bagefter. Det er sådan noget, jeg er nysgerrig på, og som I kan tænke over, måske svare mig på et andet tidspunkt. Altså, hvor høj grad er der forskel på folk, når det kommer til overholdelse af loven? Er det fordi, at det er en landmand, at så behøver han ikke lige overholde det beskyttelseslov, der er på landmandens jord? Altså, er det der, vi er? Eller hvordan kan det være, at der bliver gjort forskel på folk? Jo. Ja, der er ikke flere, der har tegnet sig ind, så jeg foreslår, at
vi skrider til afstemning. Det er jo sådan, at Klima- og Miljøudvalget besluttede at meddele tilladelse til at fjerne diget, men Eva Pinderup har begæret sagen i byrådet. Og derfor tænker jeg, at det er Eva Pinderups begæren, vi stemmer om. Om vi stemmer for, at Eva indsigelse skal gå gælde, eller den ikke skal. Så dem, der stemmer for Evas indsigelse, altså imod beslutningen, de bedes rejse sig. Tak for det, og dem, der stemmer imod, bedes rejse sig. Og hermed er det beslutningen i Klima- og Miljøudvalget, der står til troende i forhold til, hvad der er blevet besluttet. Og skal vi tage stemmetallet? Der er bare 10, som stemmer for ændringsforslag, og 120 imod, og dermed bortfalder det, og dermed fastholdes indstillingen, ja. Eller beslutningen fra Klima- og Miljøudvalget. Ja. Tak for det. Så går vi til sag nummer 11, anvendelse af budget til udvikling i mindre byer og landdistrikter. Kim Dongsgaard, værsgo. Tak skal du have, Ulrik. Selvom det her det er en lidt teknisk bevillingssag, så vil jeg lige knytte to kommentarer til sagen. For det første så skal det bemærkes, at vi her afsætter et rigtig stort millionbeløb til nedrivningspuljen, fordi vi ved, at der er rigtig mange ejendomme rundt omkring i landdistrikterne, der skæmmer og hæmmer tilflytningen til områderne. Så blot en opfordring til lokalområderne om at søge ind i den her pulje. Der er rigtig mange penge det næste års tid, og sikkert også det næste år igen. Det andet, jeg lige vil pointere, er, at vi i landdistriktudvalget afsætter 1,5 million i 2022-23 til understøttelse af det gode børne- og unge liv i landdistrikterne. Fordi vi har i landdistriktudvalget nemlig besluttet, at vi vil arbejde med tre strategiske temaer hen over den her byrådsperiode, som har til formål at støtte op om sammenhængsmodellen og vores konstitueringsaftale. Det første tema, vi tager hul på, er så børne- og ungelivet i landdistrikterne, og mange af de aktiviteter, som vi vil have hen over året, vil simpelthen støtte op omkring det her tema, så vi kan rykke noget. Og så afslutningsvis lige en servicemeddelelse i bedste Birthe Heitz stil fra sidste periode. Jeg synes, det var en god tradition, du lavede der. Tirsdag den 5. april kl. 17, så afholder vi landdistriktkonference på Energimuseet i Tange. Og temaet for den her konference er selvfølgelig det gode børne- og ungeliv i landdistrikterne. Og jeg vil blot opfordre alle til at møde op og få inspiration både ind fra kommunen og udefra andre kommuner. Omkring det her tema. Så det var alt herfra. Tak for ordet. Ja, tak. Og Lone Kastberg, værsgo. Tak for det. Der er sket en masse i landdistrikterne i Viborg Kommune og i LDU i sidste byrådsperiode. Og nu har vi i det nye landdistriktsudvalg rystet posen og set på puljeren og ligger op til at forenkle og gøre puljeren sådan lidt mere dynamisk i sit afsæt, så vi kan understøtte fortsat udvikling og fokusering i vores landdistrikter. Så herfra er det bare en opfordring til at støtte op om de her prioriteringer, vi har i budget 2022 til udvikling i landdistrikterne. Tak. Ja, tak. Og med de ord, så følger vi indstillingen fra Økonomi- og Erhvervsudvalget og går videre til sag nummer 12. Endelig vedtagelse af lokalplan nummer 567 for et område til boliger og almen service syd for Randersvej i Tarp Hede. Torsten Nielsen, værsgo. Ja, tak. Det er en god lokalplan. Det er en stor lokalplan, og vi har faktisk ventet på den et stykke tid. Nu ser det ud til, at vi kommer i gang. Der er aktiviteter nord for Randersvej, men der har jo været en lille udfordring med omkring en rundkørsel. Når vi ser tilbage på, hvordan at det gik med salg af byggegrunde sidst, der blev udstykket på den på sydsiden af Randersvej, der blev det nærmest revet væk. Udstykningen, den har rigtig, eller lokalplanen har rigtig meget i sig. Muligheden er, at de bliver åbent, så jeg vil ganske enkelt bare opfordre til, at vi stemmer for noget godt, og så håber vi på, at det går ligesom sidst. Grundene, de er stort set revet væk. Det er jo igen med til at øge vores befolkningstilvækst.
En god sag. Held og lykke med den. Ja, tak. Og Axel Rosager. Tak skal jeg have. Det, der bliver arbejdet med i Tap Hede, det er også, hvordan vil vi bygge og lave by i fremtiden, hvor det er i højere grad er i harmoni med naturen og den verden, vi lever i. Der vil jeg gerne lede blikket hen mod den landskabsplan, der er blevet lavet her. Jeg kan ikke tage æren for det på nogen måde, men jeg synes, den er virkelig god. Altså, det kommer til at skabe en sammenhæng til den omkringliggende natur, sådan at det her boligområde faktisk, rent faktisk, bliver et boligområde, der ligger i naturen, fordi det er bundet sammen med den her landskabsplan. Det tror jeg bliver rigtig fedt, samtidig med, at man bor i byen. Der, hvor det mangler noget, det er ved selve boligerne. De huse, der kommer til at blive bygget, kommer til at blive bygget konventionelt, så vidt jeg kan se. Det kan være, at der er nogle bygherrer, der tænker lidt mere visionært og siger, at vi vil prøve at bygge bæredygtigt. Der er en mulighed for eksempel at bygge i træ i lokalplanen. Men det, jeg savner og håber, vi kan arbejde med kommende lokalplaner, det er, at vi går lidt videre, ser på de muligheder, vi har. For eksempel opsamling af regnvand, så man genbruger det i vaskemaskiner osv., men også i, hvordan skaber vi nogle parcelhuskvarterer eller tæt lavt byggeri, der er i harmoni med den natur, der så omgår det, altså er rundt om. Jeg synes, det er altså hammerflot arkitekturen i halv ege med røde træhuse. Jeg synes, der er rigtig flot tæt lavt byggeri i Arnbjerg, hvor at der er dele i tegl, dele i træ, grønne tage. At der mener jeg godt, vi kan gå videre og stille nogle af de krav i lokalplaner også til facaderne af husene, sådan at det ikke kun er op til den enkelte bygherre, om man vil bygge bæredygtigt, men også noget, man skal gøre i nogle af udstykningerne. Der er flere forslag på tapetet, men indtil videre kan vi godt nikke ja til det her, men vi håber også, at vi kan arbejde videre med det, så man også i højere grad kommer til at bygge husene bæredygtigt, der kommer til at stå i det område. Ja, tak. Og Stine Isaksen? Jeg vil gerne bakke op omkring det, Axel han siger, og grunden til, at jeg lige tager ordet, det er fordi, at Torsten han sagde noget, som inspirerede mig. Fordi at i det værdi- og potentialekatalog, der danner grundlag for den her helhedsplan for Tap Hede, der står der nemlig, at der er en rimelig sikkerhed for afsætning, giver mulighed for at tænke nyt og måske være lidt modig. Så nu når du så selv siger stadigvæk, at du tænker, at de her grunde her, de vil blive revet væk, så tænker jeg netop, at så er det nu, vi skal prøve at se, om ikke vi kan prøve at gå lidt foran. Nu har vi jo lige hørt oplægget der fra Kim Skibsted fra Grundfos, der netop siger det her med, at det gælder om at prøve at være first mover og prøve at gå foran. Så det synes jeg, at Viborg Kommune skal, og begynde for eksempel at arbejde meget mere med bæredygtigt byggeri. Altså jeg havde lige taget to eksempler med hjem fra. Det ene var det her regnvandsopsamling. Der er også nogle steder, hvor man arbejder med for eksempel krav om et eller andet areal på taget til solceller og sådan nogle forskellige ting. Så tak. Vær lidt modig. Ja, tak. Og Johannes Vesterby. Ja, jeg kan jo kun tilslutte mig de rosende ord, der er givet omkring den her lokalplan, og sige, at det er jo egentlig en tråd, der går helt tilbage fra udstykningen af Arnbjerg, hvor netop det blandede boligbyggeri og de grønne kiler trukket ind i byggeriet var det gennemgående træk. Der har været Viborg Kommunes arkitekturpolitik har jo tit fået knups, og der er nogen, der mener, at den ikke bliver efterlevet og overholdt. Men jeg synes jo, at det har været gennemgående træk for vores udstykningspolitik, at der er screenet for de værdifulde elementer, der er lagt ind i her, og at de er overholdt. Så det er nu ikke så galt endda. Ja tak. Og Torsten Nielsen? Ja tak. Jamen, jeg var meget optimistisk før, da jeg havde ordet, og det er bestemt ikke blevet mindre. Så derfor der lader jeg hilse mig velkommen, Stine Isaksen, at du er med til at fremsalte af bolig byggrunde i Viborg Kommune. Det er simpelthen en god linje, du er ved at lægge der. Hold fast i den. Værsgo. Tak skal du have. Jamen, jeg vil egentlig blot døre til noget af det, du siger, Axel. Jeg er ret betaget af din tilgang til byggeri,
Og jeg kan betrygge dig med, at der faktisk er lovgivning på vej i forhold til bæredygtigt byggeri. Det er således, at man på nuværende tidspunkt har en frivillig bæredygtighedsklasse i forhold til opførelse og byggematerialer. Og efter forlydende skulle denne her frivillige bæredygtighedsklasse overgå til efter nogle års afprøvning. Reglementet fra 23. Der er ikke meldinger på vej om, at man når det, fordi det er svært at få, at få testprojekter nok, fordi det er vældig dyrt faktisk at eksperimentere med at bygge det bæredygtigt. Men ikke desto mindre, så er der faktisk lovgivning på vej til gavn for vores klima. Tak for ordet. Ja, tak. Og du skal lige... Ja, tak. Rosende ord, så tror jeg, vi er enige om, at indstillingen fra teknisk udvalg bliver godkendt. Og så går vi til sag nummer 13, pulje til forbedring af vejnettet. Og vi godkender indstillingen fra udvalget, teknisk udvalg, sag nummer 14. Det er også en indstilling fra teknisk udvalg, der handler om prioritering af arbejder afledt af trafikplanen. Og Stine Isaksen, værsgo. Ja, mange tak. Jeg tror lige, at jeg laver sådan en aksel lige i forhold til sagsfremstillingen. Der er henvist til et punkt på et byrådsmøde i 2017 med den her vejplan, som så ender i et dødt link. Så det har været sådan lidt svært at finde ud af, hvordan og hvorledes det hele hænger sammen. I forhold til det her med, hvor pengene skal bruges hen, så er der jo en del penge sat af til en venstresvingsbane ved Amtsmandshøjen og Holkærvej. Det er jo den store fornøjelse af, at hver eneste morgen, så cykler jeg den vej hen ad Holkærvej. Og det, jeg gerne vil opfordre til, det er, at man måske, når nu det er udnævnt til en sort plet, at man så ser på, om ikke den sort plet i meget høj grad også handler om cyklisme. Fordi hen ad Holkærvej, der har man så lavet sådan en interessant... er det forkert punkt, eller hvad er det, Lasse han... Nå, okay. Det er bare, han ser sådan ud som at hvad fanden... Okay, der har man lavet sådan en interessant indretning, hvor hver eneste gang, der er en vej, der kommer ud ind fra beboelsen, så er der hvad hedder det, vigepligt for cyklerne. Det vil sige, at op ad Holkærvej, så skal jeg simpelthen stoppe 4 gange. Så laver vi sådan et eller andet blanding af sådan noget absurd teater, og hvem blinker først med alle de biler, der forsøger at svinge ind, eller de biler, der er på vej ud, fordi de forventer, at jeg cykler videre, og jeg stopper. Og nogle gange bliver de simpelthen sure på mig over, at jeg stopper. Det jeg skal sige, det er, at cykelstien er ikke lige ud til vejen, den er et stykke ind, så der er rigeligt med plads til, at bilerne kan holde ved deres hegtænder ud til Holkærvej, og så cykelstien, så man ligesom kan liste ind bagved. Så jeg kan simpelthen ikke se fornuften i, at det er cyklerne, der stopper. Jeg kan godt klare det. Jeg er som regel ikke så sent på den, at jeg ikke godt kan stoppe de der gange der. Men jeg ved for eksempel lærerne på Holkærskolen, for dem er det et problem, når de er ude at cykle med deres elever, at hver eneste gang, der er en vej ud, så skal eleverne stoppe, og så skal kryds vejen, så kan de cykle til den næste vej, stop, vent på der bagtroppen osv. Så det, jeg synes, det er et udtryk for, det er det her med, at ja, bilernes forrang. Jeg synes, man skal prøve at se på, om man ikke i det kvarter kan forbedre cykelstien, og så har jeg simpelthen aldrig oplevet, at det skulle være noget problem at svinge ind til venstre. Ja, jeg håber, I forstår det. Ja, tak for det, Stine. Det tror jeg, vi er mange, der kan genkende, der bor i det område. Det er fuldstændig rigtigt, fordi der er alligevel ikke nogen, der synes, at cyklerne, hvis de nu kører frem, osv. Så der er der en mulighed for at forbedre. Der er forbedringspotentiale deroppe. Ja, men ellers så godkender vi indstillingen og går til sag nummer 15, prioritering af cykelstier. Det handler om en anlægsudgiftsbevilling. Og vi følger indstillingen for teknisk udvalg. Byggemodning, Kirkebækvej, forberedende arbejder. Det er en bevillingssag. Og vi følger indstillingen for økonomi- og erhvervsudvalget. Sag nummer 17. Det er anlægsbudgettet. Og det kan være, at jeg først lige selv som formand for ØK lige kort skal skitsere i forhold til den indstilling, der oprindeligt lå, og det handler i høj grad om, at de her fondsfinansierede projekter til Domkirkekvarteret
som der var ønske om at lægge ind i, i budgettet. Det ser vi ikke rigtig nogen mening i, så længe at vi ikke har fået nogen fondsmidler. Det er lidt svært at budgettere nogle penge, man ikke har fået. Så det gør vi. Har også kigget på, først og fremmest, at man kigger på fra forvaltningens side, at tage de her forventede prisstigninger ind i overslagene, så det bliver realistiske budgetter. Og den sidste ting, jeg vil nævne, det er jo, at jeg i hvert fald ikke har været udpræget tilfreds med den måde, vi har udnyttet vores anlæg, specielt ikke i 2021. Vi har faktisk på ingen måde udnyttet den. Der mangler at blive brugt op mod 100 millioner kroner. Og det er jo lidt ærgerligt, når vi nu kæmper en kamp hver år med de andre kommuner om, hvor mange penge vi må have i den her anlægsramme. Og så udnytter vi den slet ikke. Og derfor har vi ligesom lagt op til, at der skulle gøres noget ved det her. Og det er så, at direktionen udarbejder et oplæg til centralisering af organiseringen af de bygge har vedtaget. Og det forventer vi så at få den 15. juni. Så det var ligesom de ting, som jeg lige ville kommentere på i forhold til det her punkt. Og så er det Mads Panni, værsgo. Ja. Altså, jeg synes, grunden til, at jeg lige tager ordet til den her, det er jo, fordi det er jo en svær situation, vi står med i det anlægsbudget, og det giver os altså en virkelig stor udfordring til hele det byråd, der sidder her, af flere grunde, ikke? Altså, vi kigger ind i nogle store prisstigninger. Vi kigger ind i en situation, hvor vi har rigtig mange anlægsprojekter liggende i pipelinen. Rigtig meget af det, vi har besluttet os for, vi gerne vil realisere, som vi har svært ved at få plads til et anlægsbudget. Og så har vi samtidig svært ved også at få realiseret de projekter, vi har lagt ind. Så der er altså virkelig et område her, der er under pres. Og også et af de områder, der man kan sige, der gør, at ja, det er jo ikke så sjovt at sidde i et byråd, ikke fordi det skal være sjovt, det behøver det ikke. Nogle gange kan det også godt være træls og hårdt, det må det også gerne være. Men når vi jo ligesom, vi får svært ved at finde plads til en masse spændende nye projekter fremover. Så jeg synes, det er rigtig fint, vi nu får sådan at kigge på, hvordan kan vi sikre os, at vi faktisk får gennemført flere projekter, for at realisere de ting, vi har besluttet os for. Og derudover, så har vi jo altså rigtig meget i pipelinen. Så det er bare for, at vi måske også ligesom har lidt, jeg ved ikke om krisebevidsthed er det rigtige ord, der er jo kriser af forskellige niveauer i den her verden, men at vi i hvert fald ved, at vi står for en meget stor udfordring, hvor vi altså er begrænset. Det er jo bare den politiske virkelighed, vi kigger ind i med den sag her. Ja, tak for det. Og dermed så følger vi indstillingen fra økonomi- og erhvervsudvalget, og så går vi til sag nummer 18. Nå, det var sådan lige sidste øjeblik. Stine Isaksen. Ja, jamen, altså jeg har simpelthen et spørgsmål til det her i forhold til helhedsplanen for Ellekrone Bakken. Er det rigtigt forstået, at man udsætter igangsættelsen af det projekt fra næste år så frem til, den største del af det kommer så først i 25-26? Ja, det er rigtigt forstået, og det handler simpelthen jo om Landsbyggefonden, der skal gå ind, som ikke kan gå ind nu. Det er alle projekter er udskudt i hele landet, så det er ikke lokalt bestemt, så det er derfor. Ja, og så går vi til sag nummer 18, Hammershøj Fjernvarmeværk, ansøgning om kommunegaranti for lån. Og vi følger indstillingen. Sag nummer 19. Godkendelse til renovering af almene boliger i Viborg. Skema B. Vi godkender indstillingen. Og sag nummer 20. Indretning af juletorvet sommeren 2022. Mette Nielsen. Ja, det her det er jo sådan en god sag, vi havde på økonomi- og erhvervsudvalget her sidst, vi holdt møde. Og det handler om, at der i konstitueringsaftalen står, at vi skal, hvad skal man sige, etablere en legeplads i bymiljø omkring juletorvet. Og de drøftelser, vi havde frem og tilbage, det er, at man tidligere har haft nogle, helt tilbage i 21, har indkøbt nogle legeredskaber, som man har brugt, og nu får man så 400.000 til det her. Og derfor har vi sådan fra økonomi- og erhvervsudvalget ønsket, at det sådan skal forsøges gøres mest muligt permanent, sådan at man ligesom, hvad skal man sige,
ikke har en løbende udgift år efter år. Vi skal jo bruge skatteborgernes penge bedst muligt, men selvfølgelig også i respekt for, at det her det er en del af konstitueringsaftalen. Yes. Og vi godkender indstillingen. Og hermed er den åbne del af byrådets dagsorden færdig.